Vi satte jo en test op, fordi at vi ville jo vildt gerne finde ud af, hvor hurtigt du egentlig var i forhold til den aller hurtigste mand i Danmark. PT. Morten Dalgaard Madsen. I år 2014, den hurtigste mand i Danmark på 100 meter spring. Vi vil teste fodboldspillerens løbestil over for en sprinter på en 20 meter lige strækning. Hvem er hurtigst og hvorfor? 3, 2, 1, go! I slow motion ser vi tydelig forskel i løbestilen mellem de to. Sprinteren tager længere skridt og bruger armene mere fremadrettet. Men hvordan påvirker det løbet? Hvem kommer først? Hvor er det sindssygt. Der var jo ikke den store forskel her. 2,7 for sprinteren, 2,9 for dig. Jamen, i fodbold der løber du heller ikke lige ud, der løber du mere zigzag. Så du tror, det er derfor, at sprinteren han er hurtigere end Risa? Selvom Risa er en af de allerhurtigste i Superligaen? Ja. Der er ikke mange løb, hvor jeg løber lige ud. Det er mere zigzag, når jeg får bolden skal sælge en modstander. Der ændrer man lige temposkift. Vi har faktisk været ude og snakke med Tue fra Team Danmark, som er ekspert i det her med forskellige løbestile. Så han har sagt nogle forskellige ting omkring, hvordan er det sprinteren løber, og hvordan er det du løber, og hvorfor er det godt i fodbold at løbe, som du gør. Lad os lige prøve at se, hvad han siger. En sprinter benytter sig af en teknik, hvor han kan accelerere hurtigst muligt ud af blokkene, og herefter nå den højeste tophastighed, og så vedligeholde den. For at gøre det, er alle hans kræfter meget fremadrettet. En fodboldspiller vil modsat ved at være parat til at skulle ændre retning. For eksempel vil en fodboldspiller måske gøre brug af lidt mindre eller kortere skridt. Hvis man laver en test, hvor man sætter krav til retningsskift, så er det ikke forkert at forestille sig, at visse fodboldspillere måske kan være hurtigere end en sprinter. Lige præcis, og det er derfor, vi også har lavet en anden test, jo, som er zigzag-sprinten. Stadigvæk med sprinteren mod fodboldspilleren. Test 2. Vi har sat forhindringer op, som deltageren skal zigzag sig rundt om. For du og Misi kan forhindringerne svare til fodboldspillere på banen. Det er en løbestil, som sprinteren ikke er vant til. Vi sætter testen i gang. 3, 2, 1, go! I slow motion ser man tydelig forskel i løbestil. Sprinteren tager større skridt og kommer derfor længere ud i svingene. Fodboldspilleren du og Misi tager mindre skridt, har tyngdepunktet ved hofterne og kan derfor sno sig og tættere og hurtigere rundt om forhindringerne. Men hvordan påvirker det løbet? Hvem kommer først? Vil du have resultatet? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Er du spændt? Vildt meget. Fordi her er du på hjemmebane. Det er jo din form for sprint, det her. Ja. Resultatet siger 8,7 til Morten og 8,6 til dig. Sådan. Vigtigt. We got a winner.